I disse tider, hvor det er, at automatiseringen og selvstyrede enheder begynder at blive mere ombredt, begynder maritime teknologier også at finde måder, hvorpå man kan implementere den her form for selvstyret enhed eller de selvstyrede systemer, som kan komme til gavn for både skibspersonalet såvel som kaptajner. I situationer eller i scenarier såsom disse, hvor det er, at en båd kan bestræbe sig på at lægge til kaj, kunne det være ideelt at implementere et såkaldt liner-system, som kan kollisions- eller objektdetektere inden for området. Dette gør det nemmere at dokke i kajen, og måske også bespare nogle eventuelle skader. Samtidig gør det også, at eksterne faktorer, såsom vejret, ikke forvolder så meget udfordring undervejs i dockingprocessen. For at efterprøve sådan et system har hold 2 valgt at opsætte et lille miniatyrmiljø, hvor det er, at man kan efterprøve EV3 her, som er skibsruten for den båd eller færge, der skal køres, eller rettere sagt sejle hen over den rute, den gerne vil hen til. Samtidig har vi markeret et såkaldt halvvejspunkt, hvor det er, at skibet eller færgen skal stoppe og vente på godkendelse fra leaderen for at kunne lægge til den endelige kajslokation. Og som en lille foranstaltning for at undgå kollision eller for at simulere havnen, har vi så en barriere her, som også går med til at assistere ved hjælp af kollisions- eller objektdetektering. Så hvis det er, at den går for langt, eller måske sejler uden for dens omrids, så vil den blive stoppet. Her har vi en oversigt over selve opsætningen, hvor vi har leaderen og dens tilhørende IP-adresser og dens sensor hostname, som er vigtig for at forbinde sig til den, dens power supply, som så i forlængelse af sig forbinder sig til vores PC eller vores klient, som skal modtage data fra både vores EV-enhed via en Wi-Fi USB-dongle og fra leaderen selv, som overfører data. I forlængelse af det har vi så det mobile hotspot her, hvor vi har opsætning for det, og vores Python-program i forhold til objekt- og linjedetektering for EV selv. Det er mest af alt bare for, at vi har ruteplanlægningen og en måde på, at vi kan styre EV til en vis grad. Opsætningen af leaderen kræver reelt set ikke det helt store. Der er strømkabel selvfølgelig til forsyning af enheden, og et separat Ethernet-kabel til kommunikation til den klient, der skal modtage data. Det interessante vil selvfølgelig den fremviste punktsky her, som er taget som eksempel fra Hal C nede ved UCL Campus, hvor vi her får fremvist en punktsky eller en cloud, der strækker sig ud over 200 meters radius. Vi kan i punktskyen hæve densiteten af den, og det kan være nyttigt afhængigt af arbejdsopgaven, vi har foran os. Måske vi gerne vil fremhæve nogle enkelte objekter eller nogle særlige detaljer, som der er værd at fokusere på for lige præcis den opgave. Det uddelegerer dog også en pokkers masse mængde data, som kan være rimelig overvældende og skulle falde rundt i, specielt hvis det er, at man er uvant i at skulle arbejde med en sådan form for problemstilling eller opgave. Så det var en engelsk overvældende, men trods alt så er det stadigvæk mulighed for at kunne implementere og gøre brug af de her data med H2's opsætning for det lille miniatyrmiljø, vi har os her. Hvor det er, at vi har færgen, eller EV3 i det her tilfælde, til at køre ruten, og hvor det så er, at vi skal have leaderen til at fungere som godkendelsesmodul, for at den kan videreføre sig hen til kajlægningen. Som det sidste i vores programmering har vi så en pixeldistancemåling, som er lidt i forlængelse af vores databehandling. I oversigten eller programmet her får vi fremvist med de grønne tal en afstandsmåling, der kommer fra leaderen hen til EV. Ideen her det er så, at vi hele tiden kan måle på, hvor det er EV er inde for, hvad kan man kalde havneområdet eller parkeringsområdet, som så kan skaleres op til færger eller både. De løbende tal, som kommer i oversigten nedenunder, er mere reelle for den gennemsnitlige afstandsmåling, som er vist med tallene, der kommer her. De 3 øverste er så godt det samme, fordi det er det nyligste. Som det sidste på videooplægget her, har vi gjort os nogle tanker i forhold til videreudvikling af projektet, og hvordan det kan bedre realiseres. Blandt andet har vi taget betragtning, at det kunne være fedt at få noget mere erfaring med databehandling af 3D-data, sågar at der var tid og overskud i mente for at kunne tilgodese det. Der er meget at kunne gøre sig med, og det er værd at kunne beskæftige sig med. Samtidig så kunne det også være fedt at kombinere systemet med noget vision for yderligere præcision i de her øvrige miljøer.
Så hvorvidt det er for, hvad kan man kalde det, selvkørende biler, eller et autodogging-system, som måske er mere passende i den her problemstilling, så er det helt klart noget, der kunne overvejes for yderligere præcision, som sagt.